Nu starter de med at løfte 50 kilo i hver side. Nu starter Henrik med at løfte 50 kilo i hver side. Det er svært at være 11 år. Der er så meget, som man ikke forstår. Hvorfor går alle voksne rundt og ser ud, som om alting gør ondt? Når jeg bliver stor, så skal jeg have det sjovt, og jeg ved, som jeg skal spørge om når det er en gut, der aldrig siger nej, han eller kommer op til mig. Når man er skolen, og familien, og vennerne, og en lille smule kærlighed. Det er ikke så svært, når man først får det lært. Man skal gøre, hvad man vil. Altså tælle til
får man alt det, man kan lide. Det er ikke så svært, når man først får det lært. Man skal gøre, hvad man vil. Og så tælle til 10, og så får man alt det, man kan lide. Mange mænd, der bliver rigtig store, har den på hver lille bror og vi nu. Den var en lille dreng, men det betyder ingenting. For man vokser ligesom træerne og blomsterne, og pludselig er man 100 år. Det er ikke så svært, når man først får det lært. Man skal gøre, hvad man vil. Og så tælle til 10, og så får man alt det, man kan lide. Det er ikke så svært, når man først får det lært. Man skal gøre, hvad man vil. Og så tælle til 10, og så får man alt det, man kan lide. Kom så, lille Lotte. Nu skal vi til at gå. Ej.